Hej og velkommen. Jeg er Helle fra Game for Life BG, og i dag der vil jeg lave en spilgennemgang af Bad Company. Og det her det er et spil for 1-6 spillere. Det tager omkring en halv time at spille, og for alderen 8+. Og i det her spil der vil vi kontrollere vores egen bande, og så vil vi prøve at opgradere dem, og selvfølgelig tjene flest penge og blive vinder til sidst ved at få flest sejrspoint. Men lad os bare komme til bordet og gå i gang med at spille spillet. Og her har vi så selve spillet. Jeg vil ligesom prøve at forklare spillet efterhånden, som jeg spiller spillet. Så på den måde vil du lære alle reglerne til spillet. Når jeg spiller det solo, spiller jeg selvfølgelig mod mig selv og prøver at få så mange sejrspoint som muligt og ikke tabe spillet. Måden, jeg spiller på med at tage kort og udføre forskellige missioner, er det samme, uanset om jeg spiller alene eller vil spille med flere personer. Der er lige nogle få forskelle. En forskel er, at politibilen normalt vil starte med efter antallet af spillere, så vil han starte på 2, 3, 4, 5, 6. Men når du spiller solo, skal du sætte politibilen på 6, ligesom spillet for 6 personer. Hvis politibilen på noget tidspunkt overhaler vores bil, så taber vi spillet. Og det sker så ikke, hvis du spiller det med flere spillere. Der vil du bare få minuspoint til sidst, hvis du er bag politibilen. Og den anden forskel er så, at vi har en polititerning herinde. Når vi slår den, det her det vil betyde, hvor meget politibilen vil rykke sig hver omgang. Og når du spiller solo, skal du lægge en til. Så det vil sige, at i stedet for 0 her, vil han flytte sig 1, og så kunne han flytte sig 2 og helt op til 3 felter. Og i spillet, der skal vi selvfølgelig have vores bande, og der er sådan 2 sæt af kort med forskellige bandemedlemmer. Jeg vil bare blande dem, og så vil jeg tage en tilfældig, og så kan vi se, at vi blev en hud. Og så skal vi lige have den anden halvdel af vores bandemedlemmer. Eller, så vi tager bare blander, og så tager vi en eller anden tilfældig plade. Så blev vi sneaky hud. Så det er vores 11 bandemedlemmer, vi har her. Så jeg rykker den op her, så vi har lidt plads. Sådan her. Og vi har bandemedlemmerne hen ad her, hvor vi har fra 2 til 12. Bandemedlemmerne fra 3 til 11, dem kan vi opgradere. Vi har nogle opgraderingskort, vi kan få fat i, hvis vi kommer op på det spor, vi har herinde. Det er vores recruiter, det vil sige vores person, der vil prøve at få flere folk ind til vores bande. Og det her det er så allerede de bandemedlemmer, vi har. Hvis vi lige kigger lidt nærmere på en af dem her, så kan vi se, at hvert bandemedlem, der er et symbol her. Og det er, hvad det bandemedlem er god til at bidrage med til vores bande. Så hvis jeg aktiverer min bandemedlem nummer 4, så vil jeg få det her symbol, en hængelås. Og så har vi en, der kan give penge, en, hvor vi kan køre vores bil, og så har vi en lommelygte. Og det er symboler, vi kan bruge. Nogle af dem, pengene, og hvor vi kan køre bilen, jamen, der vil vi gøre noget på bordet, og de andre her, det er symboler, vi kan få, som vi kan bruge til at udføre nogle kort, nogle missioner. Eller vi kan bruge de evner, vi har her. Det er typisk, hvis vi ikke har nogle missionskort, vi kan placere på, så kan vi placere herude. Har vi 2 af dem, så får vi den evne, der er her. Så det her var den ene halvdel, og på den anden halvdel, der har jeg så de her bandemedlemmer. Hvor at, her der kan vi få en maske og nogle hænder, og vi kan køre, og vi kan få en hængelås. Så det er vores bandemedlemmer, vi starter med. Det der så er, at vi kan få nogle opgraderingskort, vi kan købe, og der kan vi til opgradere vores bandemedlemmer. Så hvis jeg fik ham her, så ville jeg kunne putte den på her, og så vil jeg nu have 2 ting, jeg kunne få, hvis jeg aktiverede det her bandemedlem. Så, og samtidig så er der nogle sejrspoint på her, når vi opgraderer bandemedlemmer. Så det er en ting, vi gerne vil gøre. Så har vi nogle loot-kort, nogle kort for udbytte, hvis vi kan kalde det det. Og så har vi nogle missionskort. Dem skal vi starte med 2 af. Så vi blander lige dem her, og så får vi 3, og så skal vi vælge 2 af dem. En ting mere, når jeg spiller solo. Vi har altså nogle halskæder herude, og der er 4 symboler på dem her. Det er svaret til de symboler, der er heroppe. Der er sådan guld, så er der en med en diamant og en pengesæk, og så er der en med noget kort på. Når vi får kort med de her symboler på, når du spiller med flere spillere, spilleren, der har flest af dem, vil få den halskæde og kan putte på en af deres bandemedlemmer. Og det giver en sejrspoint. Man får et sejrspoint for at få den, og hver gang du aktiverer det bandemedlem, vil du også få et sejrspoint. Men når jeg spiller det solo alene, så skal jeg have mindst 3 symboler for at kunne få en af de her halskæder. Jeg kan så heller ikke miste den igen. Spiller du med flere personer, så kan du miste den, hvis en anden bande de får flere af nogle symboler. Så de her kort, de bliver blandet. Og
og så får jeg 3. Og så lægger vi 4 kort åbent op herude. Og vi lægger stakken, så den også er synlig. Så det kort, der er åbne, som vi senere hen kan få, når vi får bygget nogle af dem her. Vi får 3 kort, og så skal vi vælge 2 af dem. Og nu ved jeg jo, at jeg skal op på minimum 3 ens, for at kunne få nogle af de her halskeder og få ekstra sejrspoint. Så, og så skal jeg måske lige kigge på, hvad jeg er god til her. Jeg har en maske på 8'eren, det er en, man vil slå ofte. 11 slår man ikke lige så tit med terninger. Så jeg vil være lidt dårligere til hængelåsen, den er på 11 og 4, men til gengæld er der 2 af dem. Og så har vi maske og lygte på 8'eren og 5'eren. Jeg tænker, at jeg gerne vil have en med mange symboler på, så vi kan prøve at få nogle af de her halskæder. Og så tænker jeg, at vi vil også gerne have nogle sejrspoint, fordi det er bedre, vi gør det. Så hvis vi tager den her, så kunne vi jo, hvis vi får lavet de to, så vil vi i hvert fald have 3 diamanter, så vi kunne klæme en halskæde. Jeg vælger 2 af dem og afsmider 1 af kortene. Det her, det er noget, som alle spillere, de så vil gøre. Så på den her, der kan vi se, at herop, det er hvor mange sejrspoint det her kort, det vil give. Det kræver så også 6 symboler for at lave den, og så giver den også 2 diamanter. Og denne her, der er der 1 sejrspoint, den koster kun 4 symboler at lave, og den vil give os 3 symboler. Så den placerer vi ovenover. Når vi har lavet dem, vil vi vente dem op og lægge dem hernede. Og i det her spil, der spiller vi indtil, at enten at jeg har fået lavet 6 af de her missioner, eller at jeg er kommet ind i det røde felt her. Så har vi så en sidste omgang, vi skal gå igennem. Eller hvis politibilen kommer til at overhale os. Der er jo på det her bræt, der er der nogle smutveje, jeg kan tage. Så hvis politibilen kommer lidt for tæt på, så kan jeg altså tage nogle smutveje her og stikke lidt om et hjørne. Det kan jeg også gøre herop, tage en smutvej. Så må vi se, hvordan jeg slår med terning. Man kan altid få 1 penge. Jeg starter med 2 penge. For 1 penge, der kan man altid genrulle alle terningerne eller nogle af terningerne. Så det kunne være, at jeg kunne blive nødt til det, hvis jeg slog lidt dårligt med polititerningen. Men det her, det er sådan set opstillingen. Du vil gøre det samme, hvis du spiller med flere spillere. Hver spiller starter med 2 penge. De har deres bande og vil vælge 2 kort. Herefter så vil spillet starte. Og går vi bare i gang med spillet, og så kan I se, hvordan det spilles. Men det gælder for os. Og vent, det måske lige skal sige, når vi spiller soloudgaven her. Så lad os lige se her. Og her, jeg spiller soloudgaven, så vi vil gerne prøve på at komme op og få så mange point som muligt. Og vi skulle måske gerne se, om vi kunne få mere end 25 point, så vi prøver at se det. Men det er det, vi går efter. Men lad os gå i gang med at få spillet spillet. Og på en tur, der vil man have en startspiller, som vil rulle de her terninger. Og herefter så har man en aktivering, hvor vi vil aktivere vores bandemedlemmer, afhængig af hvad der er blevet slået med terningerne. Og herefter har vi en slut på turen fase. Så der er 3 faser, vi går igennem. Men den aktive spiller, hvilket så er mig, jeg vil rulle med terningerne. Det var godt. Politiet, de vil gå 0 felter. Så den her anbefales, at man sætter op ved politibilen, fordi man flytter først politibilen i slut på rundefasen. Så nu har jeg slået det her. Den aktive spiller, det er mig. Hvis man havde været flere, så havde det været bossen. Og det, man er bossen, når man er den aktive spiller. Jeg skal nu sammensætte de her terninger, så jeg har 2 sæt terninger. Så jeg kan enten lave 2 og 9. Så med 2'eren, der vil jeg aktivere den her. Der kan jeg putte et symbol på hvilken som helst af min steder. Det vil sige, at jeg får sådan en her, som jeg kan placere. Som en af de her 3 typer symboler. En lås, en hånd eller en maske. Hvis med 9'eren her, der vil jeg kunne aktivere ham her, hvor jeg vil kunne få et symbol til hånd. Det vil sige, at man får sådan en her, og så kan du dække en hånd op her eller herinde. Jeg kan også i stedet for sige, at jeg vil aktivere en 5'er og en 6'er. På 5'eren, der vil jeg få en lommelygte, og på 6'eren, der vil jeg få 2 penge. Og vi vil gerne have penge, fordi med penge, der kan vi købe, så vi kan komme ud og rekruttere bandemedlemmer, så vi kan opgradere vores bandemedlemmer. Så jeg tror, jeg starter med at sige, at jeg vil gerne have den på 6'eren og på 5'eren. Hvis du havde spillet med flere spillere, så alle andre spillere, de vil vælge et af terningslagene her og aktivere et af deres bandemedlemmer. Så i det her spil, der kan alle gøre noget samtidig. Første gang, du spiller spillet, kan det godt være, at man vil tage en spiller af gangen, så man har styr på det, men jeg spiller solo. Jeg får lov til at være boss hver eneste gang, ellers vil bossen gå på tur, og spillerne vil skiftes om at rulle med terningerne. Den, der er i tur, må aktivere
begge deres terningslag. Så jeg aktiverer 5'eren her, der får jeg en lommelygte. Så kan jeg tage denne her, og så skal jeg jo så vælge, om jeg vil starte med at prøve at lave den eller den. Jeg tror bare, jeg starter med at lave denne her. Så jeg putter den på lommelygten, og så får jeg 2 penge. Og det koster 3 penge at opgradere og gå ind og rekruttere et bandemedlem, så det vil jeg gøre. Og det her, det er også noget, alle spillere kan gøre. Hvis der er nogle spillere på deres tur, der nu har penge til det, så vil de også kunne sidde og opgradere deres bandemedlemmer. Når vi opgraderer, så må vi tage de 3 næste kort her, og så vælge 1 af kortene. Og på dem her, der kan vi opgradere vores bandemedlemmer. På den her, der kan vi ligge på 8'eren, og så vil vi kunne få 2 penge. Den her kan vi også lægge på 8'eren, og så vil vi kunne køre. Det er lidt fristende. Jeg vil faktisk både gerne have penge, men jeg vil også gerne kunne køre, fordi jeg ved, den der politibil, den skal nok komme susen efter os. Og på den her, der vil vi kunne opgradere vores bandemedlem nummer 10, og der vil vi kunne få sådan en hængelås. Så jeg skal nu vælge, hvad for en af dem her, jeg vil tage. Og jeg tror, til at starte med, 8 er typisk noget, man kan sammensætte ofte. Så jeg tror, jeg lægger ham her til siden. Jeg vil gerne være bedre både til at køre og have flere penge. Flere penge kan gøre, at jeg kan opgradere hurtigere og komme til at opgradere bandemedlemmer. Jeg skal se, hvad kan vi køre på ellers? Vi kan køre på 7'eren, det er jo også rimelig godt. Jeg tror, vi opgraderer til at starte med, så opgraderer jeg denne her. Og vi kan også få penge, vi får nogle bonusser, når vi passerer herude. Jamen, jeg tager 8'eren på penge først. Det vælger jeg. Jeg vil også gerne have haft den anden. De andre, de bliver bare lagt ind i en afsmidsbunke. Politiet, de rykker 0. Så når alle har, valgt et slag og gjort, hvad de skulle gøre, eventuelt rekrutteret eller udført nogle af dem her, det kan man også gøre, selvom det ikke er ens tur, hvis man får sat det sidste token på en af dem her. Men politibilen rykker. Han rykker 1 felt. Vi skal lige huske, jeg spiller solo. Jeg skal altid ligge 1 til. Så politibilen rykker 1 felt. Men kun fordi jeg spiller solo. Ellers havde han ikke rykket. Så måske jeg skulle have taget den med at køre politibilen i stedet for. Nå, det får vi at se, om det kommer til at bide mig. I halen er jeg ikke gjort det. Jeg ruller igen. Det er altså noget. 0. Med 12, der kan jeg faktisk køre 2 gange med politibilen. Så det kan godt være, at jeg skal vælge at gøre det. Fordi her, jeg kan også aktivere min 8'er 2 gange. Det er næsten for fristende. Hvis jeg tog 12'eren, så kunne jeg køre med politibilen 2 gange, og så ville jeg faktisk også få 2 penge. Hvis jeg tager 4'eren, der får jeg en lås. Men jeg tror, jeg vil gøre det, at jeg aktiverer min 8'er 2 gange. Så det betyder, at jeg får 4 penge. Jeg får 2 masker. Dem kan jeg placere her. Og så mangler jeg jo kun en hånd for at have lavet den første af dem her. Og så kan jeg så opgradere. Jeg betaler 3 penge. Og så går vi 1 frem, og så vil vi gerne have nogle flere, vi kan rekruttere. Jeg kunne godt tænke mig 1, hvor vi kan køre nu. Ej, det er klart, så kommer der penge på. Det er klart. Og hånd. Vi kunne godt bruge nogle flere hænder. Vi har 3 med hænder derinde. Vi kan også bare lave 6'eren helt vildt god, så vi får mange penge. Vi har faktisk kun 1 hånd herude. Jeg tror lige nu, så er jeg fristet til... Jeg tror lige, jeg lægger dem lidt op her. Jeg tror, vi putter den der på der. Det var lidt fristende også at tage pengene, men vi har også brug for nogle symboler, for at kan lave de her ude. Så jeg tager en hånd den her gang. Okay. Politibilen kører 1. Og så slår vi terningerne igen. Jeg kan godt lide ved det her spil, at alle faktisk kan gøre noget samtidig. Jeg tror, vi slår her. Jeg er god til at slå 0. Det er ret godt. Det er ret godt, så politiet ikke kommer for meget efter os her. Se, vi vil jo gerne aktivere vores 6'er her, så vi får hånd og penge. Så har vi 4 på den anden. Der får vi en lås. Ja. Og ellers var det 7. Vi skal altså også snart til at køre lidt, fordi det der politi, de kommer altså efter os lige pludselig. Nå, jeg tager chancen lige nu. Jeg vælger at aktivere min 6'er
og 4'eren. På 4'eren, der kan vi putte noget på en hængelås. Og her der får jeg en hånd, så vi laver den her færdig. Og så får vi 2 penge. Og den her er lavet færdig, så den her tager vi ned her. Og der har nu, normalt hvis du så havde spillet med flere spillere, og hvis jeg havde haft flest af de her guldbarer, så ville jeg have fået den her guldbar halskæde. Og havde jeg haft flest diamanter, så ville jeg have fået diamanthalskæden. Den her vender man rundt og ligger her. Man får 6 point til sidst for kortene. Herefter så kan jeg vælge at bruge 4 penge. Det koster nu 4 at rekruttere bandemedlemmer. Så jeg hopper herop, rekrutterer et nyt bandemedlem. Så jeg tager 3 kort. Yes, vi fik noget mere at køre. Så vi har på 10'eren kunne vi få en lygte. På 5'eren kunne vi få en hængelås. Men jeg tager altså den her på 11'eren, så vi kan få noget mere, hvor vi kan køre. For det vil vi gerne. Vi bliver nødt til det der politi, de vil komme efter os. Så vi må have et par af dem, hvor vi kan komme ud og køre lidt også. Okay. Så det var slut på turen. Så efter turen, så går man ligesom til slut på tur, hvor at man kan vælge kort herop. Så når alle spillere, de ligesom havde været færdige med at lave deres, aktivere deres bandemedlemmer, så går man op her. Og der kan man så tage, at startspilleren vælger først, og så går i cirkel rundt, hvis man er flere spillere. Lad os se. Vi kunne godt tænke os en guldbar mere, så vi ligesom kan få lavet denne her. Nogle af dem har også evner på sig. Lige nu har vi ikke nogen af dem med evner, så jeg tænker, vi bare kunne tage denne her. Vi kan også tage den der, men lad os tage denne her, hvor vi så også begynder at samle på et andet symbol. Så jeg tror bare, vi tager den her, og så kommer det her kort ned. Man må ikke vælge det kort, der er heroppe. Man kan bare se, hvilke kort, der kommer næst. Den der vil man få 2 penge med det samme, når man bygger kortet. Og på den her, der vil man få lov til at flytte sin mand, hvis man har 5 af de her kort. Åh, den skal jeg lige se. Den har jeg faktisk ikke brugt før. På den anden side. Denne her skal jeg lige se. Hvad fanden er det for en? Der. Draw 5 opgaveskærm. Ah! Okay. Okay, og hvis man fik denne her, så når man skal opgradere, når man flytter manden, så må man trække 5 kort i stedet for kun 3 kort, så har man flere kort at vælge imellem. Okay. Politiet, de rykker et felt. Jeg har i hvert fald også snart brug for at skal rykke mig lidt ud af starthullet der. Det kan godt være, at vi skal satse på at gøre det denne her gang. Politiet kommer til at rykke 3. Jeg kan selvfølgelig betale en penge, hvis jeg har en penge for at omslå terningen. Men 10'eren, der kan jeg køre på. Jeg kan også køre på 7'eren. Så må ikke vi skulle lave en 6'er og en 7'er her. Det tænker jeg. En 6'er og en 7'er. På 7'eren, der kan jeg køre en gang med min politibil. Og på denne her, der kan jeg få en hånd. Og så vil jeg få 2 penge. Og jeg kan bruge en penge til at rulle denne her terning om. Det gør jeg ikke lige nu. Jeg er færdig. Politiet rykker 1, 2, 3. Jeg føler lidt, nu kommer de noget nærmere. Det er godt, at jeg kommer til at skal tage nogle smutveje i denne her. Okay, det var den omgang. Vi slår med terningerne igen. Okay. Politiet kommer til at rykke 2 felter. Vi fik en 8'er. Vi kan lave en 7'er igen. Vi kan faktisk lave en 7'er og en 6'er igen. Det tror jeg egentlig, at vi gør. Jeg kan godt bruge en hånd mere. Og så får jeg penge, så jeg kan opgradere noget mere. Hvis jeg havde lavet 11'eren, så havde jeg kunne få 2. Vi har også brug for nogle masker snart. Men jeg tænker, det er vigtigt, at vi lige får kørt lidt. Så vi starter med at aktivere vores 7'er. Vi kører en her. Så får jeg 2 penge, fordi vi krydser denne her. Og så aktiverer denne her, vi får en hånd. Det putter vi på her, og så får vi 2 penge. Jeg vil flux bruge 4 penge til at opgradere. Så vi nu kan vælge 3 kort. Ups. Godt at vi skulle bruge noget mere køring. Der er ikke noget, der kan køre her. Men vi kan få flere penge. Vi kan opgradere med en lygte på 9'eren. Vi kan opgradere på 7'eren.
Der vil vi kunne få en hængelås også. Eller vi kan vælge på 4'en, så vi kan få penge, flere penge. Men jeg tror også, jeg venter og opgraderer 7'eren. Den har vi jo aktiveret en del, så kan vi få en hængelås, når vi opgraderer 7'eren. Så jeg spreder mig lidt ud. Man kunne også bare have mange kort på en, hvis man får numrene til det, så man får rigtig meget, man aktiverer på en gang. Ja, det var det, vi havde. Og nu koster det så 5, næste gang vi skal rekruttere bandemedlemmer, opgradere. Politiet kører 2, 1, 2 felter. Så den haler ind på os. Yes, jeg kan se, der er nogle smutveje, vi måske snart skal til at tage her. Jeg slår med terningerne igen. Ej, jeg slår 2. Det er måske lige før, jeg skal bruge en penge på at slå den der om. Det tror jeg faktisk, jeg skal. Jeg kan selvfølgelig aktivere 11'eren, og så vil jeg kunne aktivere 5'eren. Så jeg kan komme til at køre her. Men jeg tror faktisk, jeg vil bruge en penge på at slå denne her terning om. Og jeg kunne også måske slå de to om. 5'eren, det er en lygte. Jeg kan jo selvfølgelig godt bruge en lygte nu. Jeg skal jo faktisk bruge en lygte. Men ellers så kunne det være, at jeg kunne aktivere nogle af dem her jo. Hvor jeg kan gøre lidt mere. Jeg tror, jeg slår de der om. Jeg må selv vælge, hvilke mange terninger jeg vil slå om, og jeg vælger at betale en penge. Ja, det var en nuller. Okay, det er måske meget godt her. Og så fik jeg 12. Nu kommer vi til at køre. Jeg tror, det var meget godt. På 12'eren, der aktiverer jeg denne her, så jeg kommer til at køre 2 gange. Så tager vi ikke smutvejen. Vi er modige. Vi kører 2 gange her. Så jeg kører 1, 2. Vi får 2 penge, fordi vi passerede det her felt. Så aktiverer vi 11'eren. Vi kører 1 gang, og så får vi en hængelås, som vi kan putte på her. Der. Og vi har 3 penge. Det er ikke nok til at opgradere. Men jeg tror, det var meget godt givet ud, at vi lige fik holdt politiet lidt tilbage. Politibilen kører 1 felt. Okay, så fik vi lavet lidt afstand ned til politiet. Når vi kommer forbi denne her om lidt, så kan vi få sådan et loot-kort. Vi slår 2 igen med den. Det var da helt vildt. Nå. Men vi kan da i hvert fald aktivere vores 7'er. Og vi kan aktivere vores 5'er, så vi kan få penge opgraderet igen. Jeg vil gerne have fat i de masker der også. Men så kan vi i hvert fald opgradere en mere, og vi kan lige køre lidt mere. Vi kan også få et loot-kort, som kan hjælpe os. Jeg tror, det er... Oh, det der, det er 5. Det er jo ikke 6. Det er rigtigt. Det er 5, det er ikke 6. Men vi har faktisk også brug for sådan en der. Ja. Det er det, vi gør. 5'eren. Jeg ville gerne have haft 6'eren, så vi havde fået lidt penge, så vi kunne opgradere igen. Vi lægger en lygte på her. På 7'eren, der får vi en hængelås. Vi har ikke flere hængelås, så den putter jeg her. Og med hængelås, der kan vi, hvis vi har to mærker på her, så kan vi vælge at fjerne dem for at køre en gang. Så det kan også være meget godt, at vi lige har noget mulighed herude også for at kunne køre. Og det næste, vi gør, det er, at vi skal køre en gang. Og så kommer vi over det felt her, så må vi trække et loot-kort. Og det her, det er 3 penge. Og loot-kort, det er nogen, du kan holde hemmeligt. Der kan være sejrspoint på, der kan være tokens, så du kan få nogle tokens, der kan hjælpe dig. Eller der kan være penge på. Eller at du kan aktivere nogle andre bandemedlemmer, eller begge to i en andens tur. Begge to er... Så vil jeg trække en ny, når jeg spiller solo, fordi den kan man ikke bruge i solo. 3 penge, det napper jeg mig i det samme, fordi så kan vi opgradere et bandemedlem. Og vi har faktisk også mulighed for at kan slå om med terningen. Jeg vil ikke gøre det nu, jeg gemmer den lidt. Så jeg betaler 5 penge for at avancere, og vi kan opgradere igen. Og lad os se. Vi fik køre på 10 og på 5, og vi kan få en lygte, hvis vi vælger den og putter den på 7'eren. Jeg tror, jeg spreder mig lidt ud, så vi tager denne her. Vi kunne også sætte den op på 10'eren, men 5'eren er lidt oftere, at vi kan sætte frem til, tænker jeg. Og så vil vi kunne få et symbol, en lygte også. Jeg putter den på 5'eren. Kunne også have valgt denne her. Det kunne også have været rart at få en af dem her op, så man havde 3 ting, der skete. Men jeg tror, jeg vælger at sprede den ud, så jeg får lidt mere køre, så vi kan rykke vores bil også.
Det var de to ting. Alt er aktiveret. Jeg skal køre politibilen tre felter. 1, 2, 3. Kommer han godt efter mig igen? Nu håber jeg altså, at jeg slår noget lavere med den terning. Og vi skal også til at have aktiveret vores masker her. Vi har brug for at lave en 8. 0. Det var godt. Så rykker den kun 1 den her gang. Vi kan i hvert fald lave 8 her. Og så kan vi lave 5 her. Det var godt, jeg valgte den, så vi kan køre med den. Det her, det er perfekt. Det napper vi. Det napper vi. Vi laver 8'eren. Der får vi 2 penge. Vi får en maske. Den ligger jeg på her. Så på denne her, der får vi en lygte. Og vi kan køre 1 gang. Vi må hellere holde os i gang, fordi den der politibil, den kommer der i hvert fald efter os. Den kører 1 gang. Vi mangler bare 1 maske til at fuldføre det næste kort. Det er det. Der sker ikke mere lige nu. Ah, 2 igen. Det er godt, at vi skal lige rulle den her om. Det tror jeg nok, vi skal. Men lad os lige se, hvad vi har. Jeg kunne aktivere den 2 gange. Jeg vil jo gerne lige have en maske, så jeg kan lave den næste færdig her. Jeg tror faktisk, jeg vil rulle en del om her. Jeg tror, jeg beholder 4'eren. Og så vil jeg rulle dem her om. Så jeg betaler en penge for at rulle de her terninger om. Og så skal vi altså ikke have en 2'er til politiet den her gang. Yes, en 0'er. Sådan der. Yes, så kan vi lave 8'eren. Vi kan faktisk lave 8'eren 2 gange. Det var perfekt. Ja, det kan jeg godt lide. Så kan vi både opgradere, og vi kan få 2 masker. Perfekt. Okay, vi aktiverer den her 2 gange. Det vil sige, at jeg høster 4 penge. Vi får 2 masker. Og selvfølgelig får vi ikke rykket vores bil den her gang. Men det kan være, at vi skal tage en smutvej herover så, hvis det kommer til at blive lidt for tæt på. Denne her blev færdig. Der. Så nu har vi 6 point. Vi skal lige opgradere. Jeg betaler 5 penge for at opgradere, så vi kan få en opgradering mere. 1, 2, 3. Vi har på 4'en kan vi køre. Og på 3'eren. 4'eren og 3'eren. Jeg tror altså, jeg tager den her. Altså, man kan sige, den her, den giver også 2 sejrspring. Dem, der ligger sådan i midten, tror det er sådan lidt fra 5 til 9 i hvert fald. Dem er der 1 sejrspring på. Dem, der ligger ude i siden, som ikke er dem, man slår så tit, dem er der 2 sejrspring på. Og de giver jo sejrspring til slut i spillet. Men jeg tror altså, altså 4, det er jo ikke så tit, vi vil slå den. Nu, jeg opgraderer 8'eren, så vi har 3 på 8'eren. Så vi har nogle flere ting her. Og vi kan jo også køre med den der. Okay. Og når så alle spillere har gjort, hvad de skulle gøre, nu er det en, men så er det så, at man skal vælge et kort herude, hvis man har fuldført nogen. Og nu har vi jo denne her en, og den der betyder, at man kan vælge mellem 5 kort. Nu har jeg jo kun 3 opgraderinger tilbage. Men når man kommer herop, så kan man ikke opgradere mere, men du kan købe for 5 penge, hvor du kan købe 3 sejrspoint. Pengesække, dem har vi ikke nogen af. Lad os da tage nogle pengesække, så kan vi da se, om vi måske kunne få 3 af dem også. Det var en dyr en, der kom ned her. Der var faktisk ikke nogen pengesække på dem her, kan jeg så se. Det er jo alle sammen diamanter og guldbarer, som vi allerede har. Den der hen til gengæld, de 2 kombineret. Så kunne vi få 3 symboler mere, hvis vi kan nå det. Det er slet ikke sikkert. Okay, og nu er det så, at man så vil tjekke for, hvem har flest af dem herude. Og jeg har nu lykkedes mig at få 3 diamanter, så jeg får en diamanthalskæde. Og den putter jeg så på en af mine bandemedlemmer. Og jeg vil putte den på 8'eren her, hvor jeg har 3 symboler på. Jeg kunne også putte den på en af dem, hvor jeg kan køre, for eksempel på 7'eren. Men jeg tror, ham her, jeg putter den på 8'eren. Det er ham, der får den. Selvom 7'eren kommer jeg nok også til at skal. Jeg tager den på 8'eren. Jeg gør det. Ja, 8'eren. 7'eren eller 8'eren var jeg lidt imellem. Og det var slut på turen. Politiet rykker 1 felt og kommer frygtelig nær os.
Så jeg har brug for at bevæge mig denne her gang. Tror jeg. En etter til politiet. Det var da lidt bedre end en toer i hvert fald. Vi kan i hvert fald... En ting, jeg lige var ved at glemme her. Når vi får sådan en her, så får man med det samme et sejrspoint, når man har fået den. Så jeg går lige en frem. Og en anden ting også. Hver gang du aktiverer det bandemedlem med en halskæde på, så får du et sejrspoint. Det var faktisk vores første sejrspoint. Okay, vi har her 5 og 8. Ja, 5 og 8. Det synes jeg, så kommer vi da i hvert fald også ud at køre, og vi får noget lygte. Godt nok en for meget. Vi har faktisk også brug for nogle hænder. Så vi skulle også have til at aktivere den 6'er der. Men så vil det være 6'eren og 7'eren. Så vil det være de to, vi vil aktivere. Ja, og så vil jeg faktisk også kunne køre på hængelåsen, hvis jeg har brug for politiet. Det kunne godt være, at jeg skulle gøre det. For lige at komme lidt væk fra politiet. Jeg tror faktisk, selvom jeg gerne vil aktivere denne her, og det også vil give mig et sejrspoint, så tror jeg lige for nu, der vil jeg gerne lige lægge lidt afstand til politiet. Så jeg vælger 7'eren og 6'eren. Så på denne her, der får vi en hånd. Her. Vi har også brug for en hånd jo. Og så får vi 2 penge. På denne her, der får vi en hængelås. Jeg kan så vælge, om jeg vil lægge den her eller her. Og jeg tror lige nu, der ligger jeg den faktisk her. Og så kører jeg en gang med bilen. Jeg vælger at opgive de her to for at køre en gang mere. Og så passerer vi et symbol her. Så jeg får lov til at trække kort her. Så kan jeg vælge næste gang at tage en smutvej, eller jeg kan køre den vej. Og det kan godt være, at jeg tager smutvejen, men så får man ikke den der bonus, fordi man ikke kommer over den. Okay, den her, der vælger jeg altså lige en anden, for den kan man ikke bruge til noget, når man spiller solo. Den her betyder, at en anden spiller har tur, når de er boss, så kan du spille det her kort og aktivere 2 af dine bandemedlemmer, i stedet for kun 1. Nej, vent nu lidt. Det er ikke den her. Den her betyder... Okay, det er et andet kort, der betyder det. Okay, med det kort, jeg har fået her, betyder det, at jeg kan aktivere et bandemedlem ved siden af. Så hvis nu jeg havde slået 9, og jeg godt kunne tænke mig at aktivere min 8, så kunne jeg spille det her kort og aktivere 8'eren i stedet for. Så det er et kort, jeg vil gemme, og så vil jeg bruge den på et tidspunkt, hvor jeg gerne vil aktivere en bandemedlem, der står ved siden af en af de andre. Politiet, de rykker 2. 1, 2. Og så er det tid til at slå med terningerne igen. Ja, så vil vi gerne lige have en hånd. Jeg tror, der er noget, der kommer til at skal slås om her. Slås om her i hvert fald. Jeg vil gerne have nogle højere numre. Jeg vil gerne have en hånd. Det kan jeg heller ikke engang lave med det, jeg har slået her. Og så har jeg lavet en 2'er der. Jeg betaler en penge. Og så slår jeg det hele om. Det var jeg ikke lige tilfreds med, det vi fik der. Ej, en 2'er igen der. Jeg kan rykke 2 gange med politiet, og så vil jeg kunne lave en 7'er. Ej, jeg tror næsten, jeg kommer til at betale en penge for at slå om igen. Godt nok vil jeg kunne rykke med politiet også. Jeg kan jo bruge den her aktiveret bandemedlem ved siden af. Så kunne jeg jo godt. Jeg vil jo faktisk gerne have hånden her. Men politiet vil køre 3 gange. Men så kører jeg 2 gange. Hvis jeg tager den her, så kommer jeg til at køre 2 gange. 1, 2. Med 7'eren vil jeg så køre 3 gange. Så vil jeg få et loot-kort. Men det får jeg jo ikke lavet det kort af. Hvis jeg gør det. Skal jeg virkelig bruge penge igen? Ja, det er også. Jeg bruger altså en penge igen. Og så slår jeg den polititerning om. Nu skal der blive noget andet end en 2'er. Tak. 0. Sådan der. Det var godt. Og så vil jeg gerne bruge den hånd. Så bruger jeg det her kort her på at sige, at jeg aktiverer ham her, 6'eren i stedet for 7'eren. Jeg kunne også have aktiveret ham, men jeg vil gerne have den hånd, så vi kan få lavet det kort der. Eller vil vi? Ej, han kan godt lige vente lidt.
den kan godt lige vente lidt. Fordi den her ordning giver os trods alt sejrspoint. Og vi kan jo tydeligvis bruge nogle penge også. Nej. Ah, det er svært. Nej, jeg tager den der. Vi tager den, så vi kan lave den her ord færdig. Så vi får en der. Vi får to penge. Og vi kører to gange med politibilen. Jeg kan tage smutvejen, så jeg ikke er lige så presset. Men jeg vil gerne have de der loot ting. Ej, jeg gør sgu sådan her. Jeg gør det. Jeg går den vej. Vi vil gerne have det andet. Politiet kører kun en. Yes. Vi gør det. Vi vil gerne have vores loot. Det kan hjælpe os. Jeg håber, at vi får nogen med dem med symboler på. Okay. Så er den her færdig. Vi har nu tre af dem her, så vi får endnu en halskæde. Og det giver os et sejrspoint, når vi får den. Så må vi hellere putte den på 7'eren. Det er, vi aktiverer 7'eren ret meget i forhold til det med at kunne køre. Eller det var godt nok den, jeg lige aktiverede. Det er lige meget, vi har brug for at køre også. Jeg putter den på 7'eren. Yes, det gør jeg. Jeg skal vælge et nyt kort. Jeg kunne godt tænke mig den der jo. Jeg har jo de forskellige ting, så måske vi bare skal tage en, der er billig. Jeg kan lave tre kort til. Ja, jeg tænker bare, at jeg tager... Jeg kan tage denne her, hvor... Nej, det var seks symboler på. Hvor man kunne få to penge. Jeg tror bare, jeg tager denne her, der er billig her. Og så håber jeg... Ja, så kom der en med loot, og det vil, den her vil give sejrspoint per kort, man har med loot på. Det når vi nok ikke helt til. Nej, vi er snart færdige. Prøv op på det røde felt her, vi er færdige. Nå, men nu har jeg da to halskæder. Det bliver nok svært for os. Jeg skulle have den der, hvis jeg skulle op og have en tredje halskæde. Okay, lad os nu få et lavt nummer til politiet. En etter. Øj, det her det var ikke nogle gode numre i forhold til at aktivere mine powerbandemedlemmer hernede. Jeg kommer til at slå om. Jeg slår det hele om. Okay. Så kan vi aktivere 7'eren et par gange, hvis vi vil det. Det får vi ikke så mange forskellige symboler på. Eller det hedder 5 og 9. Nå, men jeg tror, vi tager 7'eren to gange. Det var da godt, vi fik lagt en halskæde på den. Hver gang jeg aktiverer den, så får jeg et sejrspoint, så jeg får to sejrspoint for at aktivere ham. Vi får to hængelåse. Ja, lad os da bare putte dem herind. Og så må jeg køre to gange. 1, 2. Så jeg får lov at få et lootkort. Så lægger vi også lidt afstand. Vi får sådan en her igen, hvor vi kan aktivere et andet bandemedlem. Den gemmer vi. Politiet rykker to felter. Ej, jeg synes, det er okay. Vi holder dem lige sådan bag os her. Men jeg er også meget snart færdig. En, så den kommer til at rykke to igen, medmindre jeg vil slutte den om. En 8'er. Ja, vi har brug for masker og lygte, så kan vi faktisk lave det kort der. Og på 4'eren, der kan vi få en hængelås. Ja, det er... Ja, vi får to penge, så jeg kommer ikke til at opgradere mig selv dernede. Jeg er faktisk fristet på at slå de to om. Så jeg kunne se, at jeg kunne komme ind her i stedet for. For jeg har ikke noget at bruge en hængelås til. Det tror jeg, jeg gør. Jeg sløser om mig med pengene her. Jeg omslår de to terninger her bare. Jeg tør ikke omslå polititerningen. Det kunne være, at jeg slog en 2'er. 11. Nå, jamen så fik vi kunne køre os i stedet for, og så stadig en hængelås. Jeg lader den blive der. Vi kører en gang. Vi får en hængelås, som vi kan putte på her, så vi muligvis kan køre en gang senere. På denne her, der får vi en... Vi får to penge, en lygte og en maske. Og jeg vælger at tage denne her.
Jeg vælger at tage den. Fordi jeg kunne også have taget den, men jeg vælger nu at tage denne her. Så det her kort er færdigt. Så fra nu af, der, hvis jeg opgraderer min mand igen, hvis jeg når op på 6 penge, så må jeg tage 5 kort at kigge på. Vi skal vælge kort herude, og jeg prøver bare at tage den her ned. Der er 6 penge på den, og vi vil også kunne få en halskæde mere, hvis der vi laver den. De er også 2 point hver til slut i spillet. Så det kunne da være meget godt, hvis man kunne nå at få den også. Den der ligger på hovedet. Den her betyder, at man må have et ekstra kort af dem her liggende og arbejde på, hvis man får den der. Politiet rykker 2 felter. Sådan der. Og jeg skal huske, at jeg har den her, hvor jeg kan aktivere en af mine side bandemedlemmer. Åh ja. Så det skal vi huske. Okay. Lad os. Godt. En nuller den her gang. Men det var nogle høje tal igen. Jeg kan jo lave 8'eren her. Og så kan jeg jo faktisk køre 2 gange igen. Det tror jeg, vi gør. Vi aktiverer 8'eren. Så får jeg et sejrspoint for at aktivere min bandemedlem her. Og jeg har lagt dem her forkert. Så skal vi lige have dem her ud. Okay. Så har vi, så får vi på 8'eren. Vi får 2 penge. Ja, 2 penge. Og jeg kan putte en lygte og en maske. Den der vil give os flest, hvis vi kunne få den. Hvis det kunne lykkes os at få den. Men ja, altså, lige om lidt, jeg kører 2 frem her. Lige om lidt, så er vi over målfeltet. Jeg tror, inden jeg lægger dem her, inden jeg aktiverer den, så tror jeg, jeg vælger at køre først. Jeg kan selv vælge rækkefølgen. Jeg vælger at køre først. Jeg får et loot-kort at kigge på. Så det kunne jo være, at vi fik noget, der hjælper os her. 3 sejrspoint. Jeg havde håbet på, at vi fik en med 2 hængelås. Fordi så ville jeg helt klart have puttet på herover. Men det her, det er 3 sejrspoint til slut i spillet. Okay. Så tænker jeg, at jeg skal putte dem her. Den der skal jeg bruge 2 hænder. Og på den der, så skal jeg jo have både en maske, jeg skal have hængelåse. Det kan godt blive svært at nå. Fordi spillet slutter der, så kan jeg få, jeg kan få 2. Hvordan? Vi satser på det. Vi prøver. Vi går efter guldet. Vi skal være en sej bande, der får rigtig mange sejrspoint. Så tænker jeg, at vi prøver at se, om vi kan lave den der. Det vil give os ekstra sejrspoint. Det gør vi. Politiet, de rykker 1 felt. Så slår vi med terningerne igen. Nu vil vi gerne bare have nogle af de her midtertal, vi har her. Ja, det er fint. En 1'er til politiet. Men her der kan vi lave en 2'er, en 6'er, en 7'er og en 8'er. Så vi kan aktivere begge vores bander, bandemedlemmer, som har halskæder på her. Og vi havde jo også brug for nogle af dem her. Og vi kan opgradere. Og så skal jeg huske, at jeg må trække 5 kort. Så, vi får i hvert fald 2 point. For at opgradere dem her, så får jeg en hængelås. Hængelås, politiet kører 1 gang. Vi er heller ikke interesseret i at køre for hurtigt frem nu. Og vi får en lygte. Denne herovre. Hvis det, vi kunne være heldige, så kunne det være, at vi kunne lave begge 2. Vi får 2 penge. Og vi får en maske. Så nu mangler jeg bare en hånd og en hængelås for at lave det. Og når slutkriteriet er kommet, så har man 1 tur til. Jeg tror jeg faktisk godt, vi ville kunne lave den. Det ville være endnu mere sejt, hvis vi også kunne lave den. Der ville vi få rimelig mange sejrspoint. Okay, vi har til at kan opgradere. Og vi kan stadig også genrulle terningerne 1 gang. 6 penge koster det. Og jeg må kigge på 5 kort. 1, 2, 3, 4, 5. Og putter jeg det på en af dem, hvor jeg har en halskæde, jamen så putter man bare halskæden på det nye kort. Vi har en 11'er, en 3'er, vi har en 6'er med lygte, en 7'er med maske og en 8'er med maske. Vi ville egentlig gerne have haft hænder, fordi jeg skal bruge hænder der og der. Men desværre, selvom jeg fik 5 kort, så var der ikke nogen af dem, der havde hænder. Jo, 11'eren har hænder på sig. Skal vi så lægge den her op?
Skal vi lægge den her op så? Vi skal bruge både en hånd og hængelås. Så vil vi have hånd og hængelås på den. Det prøver vi. Vi opgraderer ham. Det gør vi. Og ellers havde vi træeren. Det var køre. Vi er ikke interesseret i at køre mere. Jeg kunne have fået flere masker. Det har vi ikke brug for. Vi har brug for bare... vi har brug for hænder. Hænder. Den opgraderer vi. Okay. Det var alt, hvad jeg havde. Nu er tid at køre to felter. 1, 2. Ej, vi holder det meget godt lige snit. Men hvis han kører... Vi har stadig, så vi kan slå om. Så hvis vi nu får en toer ved politiet, og vi ikke vil have, at han skal piske helt det for os, så kunne vi nå ud i, at vi havde 3 gange, vi kunne lave noget endnu. Og ellers er det 2 gange, vi kommer til at kan lave noget endnu. Lad os se, hvad vi slår med terningerne. Det bliver lidt spændende. Men jeg vil virkelig gerne, hvis jeg kunne lave begge to. Men den der, det ville være godt. 0, det var godt. Okay, så har vi faktisk en 7 og en 8 her. Det tror jeg faktisk ikke er helt så ringe. Udover, at der ikke er nogen hånd. Og vi jo gerne vil have en hånd. Oh, vi har den her. Vi kan aktivere en bandemedlem ved siden af. Så jeg kan aktivere ham her. Og så skal vi heller ikke køre. Fordi så kan vi trække tiden lidt. Så jeg kan aktivere den, så vi får en hånd. Ah, vi har også brug for låsen. Vi har brug for låsen også. Så kan det være, at jeg gemmer den til næste tur. Så gemmer jeg den til næste tur. Det tror jeg. Fordi vi har 2 steder med en hånd. Vi har 3 steder med en hånd. Jeg kunne også lave 9'eren og 6'eren. Så vil jeg få 2 hænder og 2 penge. Det kunne vi gøre, hvis vi lavede 6'eren og 9'eren. Så kunne jeg selvfølgelig bruge denne her. Så jeg aktiverede den der i stedet for. Men det er jo nok lidt nemmere at få en hånd til sidst. Ja, det vil give os 16 point for den der. Jeg har for 16 point, når jeg laver den. Ved du hvad, jeg tror, jeg bruger den her. Og så er det denne her, jeg aktiverer i stedet for. Fordi så kan vi få lavet det her kort færdigt. Nej, det kan vi da ikke. Vi kan kun lave den færdig, hvis vi bliver der. Helle. Nå, det er fordi, jeg ikke får låsen. Nå, så skulle jeg rykke den ind der i stedet for. Så skulle jeg rykke den hen på 7'eren. Men jeg kan ikke lide politibilen så køre. Men den kunne godt blive den sværeste symbol at få. Eller at jeg kan ikke lide, at vi så kører. Jeg kan godt tænke mig, at vi ikke kører det. Men på en anden tid at få nogle hænder der, så har vi mulighed for at kan lave begge de 2 kort. Det har vi. Decisions. Jeg tror. Jeg kan også bare gå ind og aktivere den der. Men hvis jeg så ikke kan lave en 7'er. Det vil være mega ærgerligt. Og der er også 11'eren. Vi har den på 11'eren, 7'eren og 4'eren. Jeg tror, jeg gemmer den. Politiet kommer godt nok lige der tæt på os. Okay, det er svært for mig at beslutte, hvad jeg vil. Men jeg tror altså, at jeg prøver at gå efter at kan lave begge de 2. Og for at gøre det, så har jeg brug for en del hænder. Og så flytter jeg mig heller ikke. Og jeg får 2 penge, så jeg har mulighed for at omslå den der polititærning. Den skal jeg helst holde lidt nede i nu. Så jeg går efter denne her, så jeg får 2 penge og 2 hænder. Så aktiverer jeg godt nok ikke nogen af dem, hvor jeg får point på af mine bandemedlemmer. Men så burde vi. Og så har jeg stadig denne her, som vi kan bruge til at hjælpe os, så vi kan aktivere. Hvis jeg kunne aktivere denne her henne næste gang, ikke? Så ville jeg jo have både den og den, og så havde jeg brug for masken her. Så næste gang kunne jeg godt tænke mig at aktivere de 2 her. Eller... Ja,
Men vi burde få, hvis vi er heldige, burde vi få en tur mere, og så plus en sluttur. Så derfor tager jeg en chance nu. Politiet rykker en. Vi skal jo have, vi skal jo være en sejbande. Vi skal jo have mange point. Jeg skal i hvert fald slå den her om. Det er helt sikkert. Ja. Lad os lige se her. Vi kommer i hvert fald til at slå noget om. Det er helt sikkert. Vi har brug for en hængelås. Det kunne man klare på 7'eren her. Vi har brug for en maske. Vent nu lidt. Men vi har også brug for en hånd. Men vi har ikke brug for det hele nødvendigvis endnu. Vi skal slå den der om, så politiet ikke rykker så langt. Så. Vi skal. Jeg kunne også tage den op her. Og så vil jeg kunne. Nå ja. Så vil jeg kunne rykke den op her. Så manglede vi så bare mangle masken. Men så kunne jeg slå dem der om. Jeg kunne få en hængelås mere dernede. Men jeg er ikke interesseret i at flytte politiet 2 gange. Så jeg kan jo bruge denne her. Og flytte ham ind på 11'eren. Så vi får den og den. Så mangler jeg bare masken. Og den får jeg på 8'eren. Og den vil jeg få på 8'eren. Så jeg bruger en penge på at slå dem her om. Og så håber jeg, at jeg kan slå 8. Jeg bruger en penge på at slå igen. Det kunne også være, at jeg fik en 5'er, så jeg ikke behøvede at bruge mit kort på at lave 11'er nu. Ej, men hvad sker der? Jeg slår 2 med den hele tiden. Jeg bruger en penge. En 1'er. Synes lige, at det kom lidt for tæt på det der. Så det vil sige, så rører den over på 6'eren. Det er jo ikke så godt. Det er jo knap så godt. Jeg er ikke interesseret i at køre 2 gange. Så rører vi ind på sidste omgang. Og nu kan jeg ikke. Jeg kan kun flytte. Så jeg kommer til at køre 2 gange, så vi får en sidste omgang. Men det betyder, at så skal jeg bare have lavet denne her i det sidste slag. Så det kommer til at blive sådan. Det bliver en tæt en. Jeg bruger denne her på at sige, at jeg gerne vil aktivere det her bandemedlem. Så starter vi herover. Der får jeg et point. Jeg får en hængelås. Der. Jeg får lov at køre en gang. Der. Og på den her, der får jeg en hånd. Jeg kører en gang. Det trigger, at vi nu er i sidste omgang. Der kommer en final runde. Så jeg får 2 sejrspoint, når jeg kommer over her. Jeg får en hængelås. Den kan jeg ikke bruge på nogle af kortene, men jeg kan lægge den her. Og dem kan jeg bruge på at køre en ekstra gang, og det vil give mig et sejrspoint mere. Så det kan jeg lige så godt gøre. Så jeg kører en gang mere og får et sejrspoint mere. Okay, så mangler vi bare en maske, så vi skal bare kunne lave en 8 til sidst. Men desværre fik jeg ikke nogen penge. Og man må heller ikke reroll det slag. Så det kommer til at blive, om vi er heldige eller ikke er heldige, at vi kan få lavet den. Så denne her, den blev i hvert fald lavet. Så vi kan opgradere endnu et bandemedlem med en halskæde. Og jeg tænker, at det skal være ham heroppe. Vi opgraderer ham. Selvom 6'eren burde man jo slå oftere. Så det kunne godt være, at man skulle opgradere vores 6'er her. Så. Men vi har brug for en maske. Hvis jeg laver 2. Vi har slet ikke slået 2. Men hvis man slår 2, så havde jeg kunne vælge at lægge en brik ind på enten en lås, en hånd eller en maske. Så det er også en måde, vi kan få en maske på, hvis vi slår 2 1'er. Og det her, det var bare sejrspoint, vi havde fået. Men politiet rykker 2 felter. Så de kan ikke komme til at 1, 2, 3. De kan ikke komme til at overhale os. Så vi er home safe, hvad det angår.
Det er nu slut på spillet. Vi skal ikke rulle, vi skal ikke engang rulle politibilen igen. Det er slut på spillet. Det, der så sker nu, det er, at man slår med terningerne en sidste gang, og så vil alle spillere få lov til at sammensætte den, ligesom de vil. Som om alle spillere er boss. Og så må de udføre der, og så er spillet slut. Og så tæller man point. Og politiet, dem rykker man ikke efter sidste omgang. Så vi slap fra politiet. Vi har i hvert fald vundet, men hvor godt vi så har gjort det, det er det, vi skal finde ud af nu. Yes! Vi fik 8. Perfekt! 8. Og vi fik en 3'er. Men 8'eren er perfekt, fordi så får vi lavet det kort også. Vi får en lygte. Jo, først og fremmest. Vi aktiverer et bandemedlem. Vi får et point. Vi får en lygte. Den placerer vi herude. Vi får 2 penge. Vi får vores maske, så vi kan lave det kort færdigt. Og på den her, der får vi en token her. Selvfølgelig havde vi fået en mere, så havde vi kunne få et sejrspoint. Det var spillet. Så skal vi bare have point. Vi fik lavet den her. Meget vigtigt. Og det var lige før, at vi kunne have haft en halskæde mere, var? Vi manglede bare lige en pengesæk. En pengesæk mere. Så hvis jeg faktisk havde fået lavet... Nej, det havde vi ikke. Vi har gjort det godt, men det var tæt på, at vi kunne have fået alle 4 halskæder, hvis vi havde kunne have en mere herude. Så skal vi have point. Og så skal vi se, hvor godt vi har gjort det. Og det første, vi scorer point for, det er vores bandemedlemmer. Så med dem vender vi rundt. Og så tæller vi de point sammen, som vi har heroppe. Så vi har 10, 21, 22, 23 point. Så 1, 2, 3 plus 20, det er 35. Hvor vi derop. Tog jeg et point, da jeg tog den der? Det tror jeg faktisk ikke, jeg gjorde. Jeg tog ikke et point på den. Jeg napper lige det point. Man får et point, man får halskæden. Du skal ikke snyde selv. Okay. Det mener jeg ikke, jeg gjorde. Nå. Så har vi det næste, vi så kigger. Det er på dem herop. Der står der sejrspoint på. Hvor mange har vi herop? Jeg har ikke spredt mig så meget ud. Hvis jeg havde spredt mig mere ud, havde jeg fået flere sejrspoint på mine bandemedlemmer. Men jeg har 2, 3, 4, 5, 6 point. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det var bandemedlemmerne. Så får man 2 point. Skal vi lige tage det i det rigtige rækkefølge? Så er det lootkort. Lootkort, der har jeg 3 point. Det var den der. Så er der upgradekort. Hvis man havde nogen hernede, der kunne give en sejrspoint, for eksempel som den der, så havde man fået point for hver af de der pengesække, ikke point. Jo, så havde man fået point for hver pengesæk, man havde. Men dem har vi ikke nogen af. Okay, jeg opdagede lige, at jeg faktisk har lavet en ting forkert. Det er jo 3 her, jeg har slået, ikke 4. Jeg blev bare så ivrig, da jeg så, at jeg fik min 8 her. Men det var jo faktisk den skal herover, så jeg fjerner den her token igen. Og i stedet for, så får jeg 2 penge. Og penge, det kan man ikke bruge til noget. Det er til en tiebreaker, hvis 2 har lige mange point til sidst, så den, der har flest penge, vinder. Det er også lige meget. Fordi vi fik lavet det andet. Den der, sådan skal vi have point for. Den havde jeg taget point for. 3 point for. Så skal vi have point for vores bandemedlemmer med halskæder på. Og hver af dem, de giver 2 point. Så det er 6 point. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så vi er nu oppe på 51 point. Og det var det. Hvis man havde været bag politibilen, og man spillede med flere spillere, så ville man få minus 3 point. Nej. Det man også vil score point for. For hver 2 af de her tokens brikker, man har, der scorer man også 1 point. Men jeg har kun 1, så der er ikke noget. Også hvis jeg har haft nogle kort herop med dem på. Så hvis nu for eksempel jeg ikke havde nået at få lavet denne her, og jeg lige manglede den ene, så har jeg stadig fået 2 point for den. Men jeg har kun 1 brik. Hvis jeg havde haft 2 brikker, havde jeg fået 1 point mere. Så vores slutscore blev 51 point. Lad os se, hvordan vi klarede det i forhold til denne her tabel. Det er ikke helt dårligt. Så hvis man gerne lige vil se, hvor godt man har gjort det, så kan man kigge på denne her. Og der er vi nede på 51 point. Så vi er helt nede på, at det var en stor succes, og vi er overalt i nyhederne. Og de ved stadigvæk ikke, hvem vi er. Og det skal vi blive ved med at holde det sådan.
Så det her var faktisk den første gang, jeg prøvede at spille spillet som solo, ellers har jeg spillet med andre spillere. Og der er selvfølgelig noget mere kamp om de her halskæder, men der får man dem også noget hurtigere. Og det her det er et spil, der er virkelig er faldet i god smag, og som jeg rigtig godt kan lide at spille. Det er simpelt, reglerne til det er simpelt, og så er det sjovt at sidde og opgradere dine bandemedlemmer. Og du har også en kamp om de her halskæder. Hvis nu to havde lige mange, hvis der var to, der havde to guldbar, jamen så kigger man på nummeret, der er sådan et lille nummer på kortet, og så den, der så har det højeste nummer her, vil så være den, der vil få halskæden. Og hver gang du får halskæden, så får du et point for at få den. Så selvom du har, hvis du mister den, og så får den tilbage igen, så får du stadig et point, når du så får den tilbage. Og der kan du selvfølgelig selv vælge, hvem du vil lægge den på, om du vil lægge den på et andet bandemedlem, når du modtager en halskæde. Men det er helt klart et spil, jeg synes er super godt. Det er hurtigt at spille. Det er sjovt med at kan sidde og opgradere dine bandemedlemmer. Og så er du aktiv på andre spillers ture også. Så du både kan opgradere, du kan aktivere en bandemedlem, du kan opgradere, hvis du har penge til det, og du kan fuldføre de her kort uden for din tur også, og så stadig få nye kort. Men der kan man lade startspilleren om at vælge først, og så går det på tur, når man er i den slutrunden. Så det her, det synes jeg er et super fedt, lille, simpelt, hurtigt spil. Håber du nød min spilgennemgang. Tak fordi du så med.